Så kommer vi til det, som sker i Midtøsten. Libyen, Egypten, Bahrain, Yemen. Det som sker, det er forbavsende, og glædeligt, men det er også farligt. Det kan også være meget farligt. Det kan det da, og når du siger glædeligt, så er det klart, at man finder en hel del af den revolutionsromantik, som jo har præget kommentarerne, hvor er det dejligt, at folket rejser sig imod tyrannerne, og det er det der i princippet også. Men risikoen er jo, og det har vi set i historiens løb ved alle revolutioner, at dem, der ender med at tage magten, det er ikke dem, der har startet revolutionen. Et af de nyeste eksempler, det var jo revolutionen i Iran for en del år siden, hvor middelklassen, den liberale middelklasse, de smed shahen på porten. Men hvem var det, der endte med at tage magten? Ja, det var altså Khomeini og hans præster. Og du kan tage den russiske revolution i sidste århundrede. Det var jo den liberale middelklasse igen, Kerensky og hans folk, som startede revolutionen og smed zaren på porten. Og så var det bolsjevikkerne, der endte med at sætte sig på magten. Og risikoen her er revolutionen æder sine børn. Ja. Det er revolutionen enttäuscht seine Kinder, ja. Og derfor er risikoen her, det er jo, at de, der er bedst organiseret, og de, der er mest brutale, mest skrupelløse, de kan ende med at tage magten. Og det er derfor, man frygter sådan noget som det muslimske broderskab i Egypten for eksempel, og frygter noget af det, vi ser i Yemen for øjeblikket, komme meget stærkt frem, og også kan frygte, hvad der vil ske i Libyen på et eller andet tidspunkt, hvis det blodige opgør der holder op. Egypten er jeg ikke så bekymret for, fordi i Egypten, der har hæren jo spillet en helt afgørende rolle i mange år som stabiliserende faktor på godt og ondt. På ondt, fordi de har så holdt en Mubarak ved magten, og det har udviklet sig til et meget korruptionspræget, udemokratisk, undertrykkende system. Jeg kunne forestille mig, at det, der sker i Egypten nu, det er, at hæren vil ikke afgive sin magt. Det er også en meget stor økonomisk magt. De sidder på en del af erhvervslivet. Men at de indser, at det er altså nødvendigt at lave reformer, politiske reformer, juridiske reformer, og så får man en ny præsident. Man kunne forestille sig Amr Moussa, den gamle udenrigsminister, der jo har meldt sig nu som præsidentkandidat. Og han vil så stå i spidsen for en del af de reformer, men du vil stadig have et stabilt system, der ikke går ud på eventyr i retning af at afbryde fredstraktat med Israel og den slags. Men det samlede billede, det bliver meget mere kritisk og selvbevidst holdning i forhold til Vesten og i forhold til den mellemøstlige fredsproces. Så det vi ser ske i den arabiske verden, det er igen noget, der, kan du sige, ændrer på magtbalancerne til bagdel for Vesten. Og det er det, du har set globalt i de seneste par år. Der var en, der brugte et meget godt udtryk om det. Det er direktøren for Verdensbanken, Bob Selig. Han sagde, at det vi oplever, det er tektoniske skift i de globale balancer. Og tektoniske skift, det er jo noget, I ved noget om i Island, om nogle steder. Og det er jo det, vi har set. Hvordan den globale finanskrise, den jo førte til, at Vesten, USA, Europa bliver svækket, mens Asien, især Kina, Indien, Latinamerika også, vokser i indflydelse. Og det er det, du kan se alle steder i verden for øjeblikket, at de globale magtstrukturer ændres. Og det er det, der så mest dramatisk er ved at ske lige for øjeblikket i den arabiske verden. Det ændres, og Vesten bliver mere og mere klemt. Men så har vi måske større ustabilitet lige ved siden, ved porten af Europa. Jamen det har vi da. Altså det, der sker i Nordafrika, det er jo noget, der øger presset på det, du kan kalde Europas bløde, fede bu, hvor vi allerede i en årrække har mærket det pres, der er fra meget unge befolkninger, der har meget arbejdsløshed, som masser på og vil til Europa. Og hvis der kommer ustabilitet der nu, så kan det jo tage fart. Vi har set det med de mange flygtninge fra Tunesien, der tog til Lampedusa, og hvor italienerne skriger om hjælp. Men det her, det kan vi se meget stærkere i de kommende år. Og det, der er udfordringen for Europa, det er jo at prøve at
støtte den økonomiske og sociale udvikling i den verden, og gøre det på et tidspunkt, hvor europæerne selv ømmer sig, fordi vi skal til at bringe orden i vores økonomi. Det er virkelig en udfordring i de kommende år. Vi sidder her i Danmark, hvor man meget optaget, virkelig besat af indvandrerpolitik. Ja. Hele debatten i Danmark er besat af indvandrerpolitik. Det er ikke så galt i dag, som det har været, men det har været slemt. og det har også været slemt derved, at det har skabt et indtryk mange steder af Danmark som et fremmedfjendsk land. Og jeg må indrømme, at en gang imellem opfører vi os også, som om vi er det. Og det er jo frygteligt i en situation, hvor Danmark virkelig har vækstproblemer i fremtiden. Altså vi står jo, hvis du ser OECD's oversigt, så er vi et af de lande, der har udsigt til lavest økonomisk vækst i de kommende år. Vores konkurrenceevne falder. Vi har brug for innovation, dygtige mennesker udefra. Hvad gør vi så? Vi gør det stadig vanskeligere for mennesker fra omverdenen at komme til Danmark. Og de dygtige danskere, vi gerne vil have, kommer hjem igen og sætter gang i tingene. Ja, hvis de har giftet sig med en udlænding, så er det næsten umuligt for dem at komme ind i Danmark. Det er jo vanvittigt. Det er jo vanvittigt, både, synes jeg, ud fra sådan mere humanistiske og ideelle betragtninger, det er knæme også økonomisk vanvittigt. Så jeg må indrømme, jeg har været lidt utilfreds med udviklingen i Danmark i de senere år på det område. Det har jeg så heller ikke lagt skjul på, og det har jeg mistet mange venner på. Nej, man ser det også nu i Sverige, at vi har store partier, som er fjendtlige imod... Nej, det gør du da ikke. Du herregud, du ser et lille parti i Sverige. Det der Sverigesdemokraterne, hvor jeg synes, de andre svenske partier har været dygtige til at sige, ja, vil vi ikke have noget med at gøre. Nej, Sverige beundrer jeg dig i virkeligheden her. Men her i Danmark har vi... Nej, altså, der er mange danskere, der siger, svenskerne, de er 10 år efter os. Og dem vil jeg gerne irritere altid ved at sige, nej, svenskerne er 10 år foran os. Også på det punkt. Nej, fordi dit gamle parti, Venstre, de arbejder med Pia Kjærsgaard og hendes parti. Ja, det er frygteligt. Ja. Det har aldrig sket i min tid. Så derfor var vi sikkert heller ikke kommet i regering dengang. Det er så den anden side af sagen. Men selvfølgelig er der også i Venstre delte meninger om det. Du har en liberal fløj, og du har en mere pragmatisk fløj. Jeg tilhører den mere liberale fløj. Det har jeg altid gjort. Du er liberal? Ja. Hvad er det at være liberal? Det at være liberal, det er jo... Vi har ikke så mange liberale på Island. Det er ikke sådan... Det har I da. De kalder sig måske bare noget andet. Men det at være liberal i min optik, det er at vise åbenhed og frisind. Og stole på det enkelte menneske, vil give det enkelte menneske så meget frihed som overhovedet muligt. Tro på, at det er det, der kommer det bedst mulige ud af. Og så samtidig vise en åbenhed over for omverdenen. Ikke at sige, at alt er ligegyldigt, fordi så bliver det ligegyldigt. Men at vise den åbenhed, at man ikke er bange for at lære noget og hente noget udefra, samtidig med, at man skal stå ved sine egne værdier. Det mener jeg, det er de elementer, der indgår i det at være en ægte liberal. Du kommer til Island hvert år, går du, for at fiske? Ja. Det gør jeg. Og nyde den islandske natur, og nyde de islandske mennesker, som jeg egentlig har lært at sætte meget stor pris på. Ja. Og du kender mig på Island, og du er en af de mennesker, som kan udtale navnet på vores berømte vulkan. Ja, Eyjafjallajökull, det har jeg øvet mig på. Og det var dengang, hvor Eyjafjallajökull i begyndelsen truede en af de fiskeelve, hvor jeg har haft virkelig store fangster, nemlig nede ved Rangá. Men jeg holder meget af at komme til Island og fiske. Og til sommer, der skal jeg til Langá igen, og det glæder jeg mig voldsomt til. Og der skal jeg fiske med en, som jeg har stor beundring for, og som jeg har set stå og hale laks op ved halen og smide på land, nemlig jeres gamle præsident Vigdis. Ja. Hun er fantastisk. Og det er altså sådan noget, der gør en rejse til Island til noget ganske særligt. Så Uffe, mange tak for at tage imod os her i dit hjem.